Starter du med den igen? Det er jo klassiker. Det er en klassiker. Jeg vil gerne starte med at takke Claus og Line. Jeg vil gerne starte med at takke Claus og Line for det her fine initiativ til sådan en fin julefrokost. Og så tak for, at vi måtte komme. Og alt det andet, helt man plejer at sige. Så vil jeg godt sige et par ord om værterne. Fordi man skal jo svine sådan nogle til, når man skal holde en tale til en julefrokost. Så det skal jeg. Så jeg starter med Lie, også kaldet VIP, som er den nye fiskeminister her i Køge. Og det er med så, når jeg har med. Så Lie, du er mit store idol. Jeg ved, du både har været sammen med Medina, Susan K., Donna T. og så Jay fra Nick og Jay. Hør! Det er fedt. Så går vi over til Claus. Ham kan man ikke kalde for fiskeminister. Nok mere rock-raveren, kalder vi det. Men det har også sin charme. Især når man tænker på, at du alligevel ikke gør det vilde med pigerne, når du nu bedøver dem med de der, du propper i deres drink. Og det kan jo beskrives på en lille måde med en gammel ramse, som kommer her. Jeg ved ikke, om I husker det, alle børnene, der var. Det var, alle drengene giver pigerne tissemand, undtagen Claus Winger, han giver dem kun fingre. Så lige til at slutte af med, så har jeg jo altid sagt, at Claus han er verdens grimmeste mand. Og det vil jeg godt trække i mig igen, Claus. For du er jo ikke verdens grimmeste mand, men du ligner godt nok på en brik. Og så her til allersidst, så er jeg jo kendt for at komme med nogle ordsprog. Og det er jo ikke pur opfældt, det er jo poesi lige fra hjertet af. Så jeg har lavet 2 ordsprog. Jeg har lavet en ikke særlig stueren og en lille smule racistisk ikke særlig stueren. Så I kan selv få lov at vælge, hvorfor en af dem I helst vil høre. Begge to! Okay. Den første, det er at skulle snakke med en pige og få hende til at åbne sig op, inden du knaller hende. Er ligesom... Hvad var noget? Er ligesom... Jeg kan ikke se det forfra, mand! At skulle snakke med en pige og få hende til at åbne sig op, inden du knaller hende, er lige så irriterende, som at skulle pille pickles ud af en cheeseburger på McD, når du skal spise den. Og så er der den... Så er den ikke så stueren ved at gå til julefrokost uden at spille pik. Og ligesom at gå igennem Ellemarken med en latpistol. Det var god! Og der er ikke fri meget mere. Så godt hjem. One time!